Jeg hedder Mads Ravn Bunde. Jeg er produktchef for præcisionssåmaskiner ved Kværnland. Præcisionssåning handler om nøjagtighed. Jo mere præcis frøene ligger i rækken og i forhold til hinanden, jo højere er udbyttepotentialet. Den høje maskinudnyttelse og vejrets forhold på såvinduet kræver en højhastighedssåmaskine. Kværnland Optima SX er en højhastighedssåenhed. Den kan håndtere en del afgrøder fra majs, roer, spinat og selv ned til raps. Den kan så i både tørre og våde forhold og hurtigt indstilles til de forskellige forhold, selv om det er pløjet eller i dybdehavet jord. Den holder nøjagtigheden helt op til 18 km i timen, men den holder også nøjagtigheden, når du kører langsommere, som for eksempel i forland. SX er et system under tryk. Der skydes luft gennem et udløbsrør, så frøene skydes ned i sårillen med 70 km i timen. Det får frøene til at ligge perfekt ned i sårillen, både i dybden og i forhold til hinanden. Såhjertet er let tilgængeligt. Det er lavet uden tætninger, som mindsker friktion og slid. Det er elektrisk drevet, så det kræver ikke noget ekstra strømforsyning. Det er bare isobusstikket. Det er nok til at trække den her såenhed. Den er også overvåget via en infrarød sensor, så når du kører og sår, så får du hele tiden information om du blærer eller mistet frø. Optima SX-rækken kan fås på en bred vifte af rammer. Faste rammer, teleskoprammer, foldbare rammer som den her, og også bukserede rammer. De kan alle sammen kombineres med gødningsskær og med mikrogranulat tildeling. Med Isobus og IM Farming produkterne har du smarte løsninger, der øger din rentabilitet og også bæredygtighed. E-Drive 2 motoren, den hjælper med, at du kan justere din frøafstand, du har sektionskontrol, forskellige plejesporsrytmer og kan også køre efter tildelingskort. Geokontrol starter og stopper hver enkelt sårække på det helt præcise tidspunkt. GeoSeed Level 1 synkroniserer frøenes placering i rækken i forhold til hinanden over hele maskinbredden. GeoSeed Level 2 synkroniserer frøenes placering over hele marken. Det gør det muligt at raderense på tværs af såretningen. Så for at opsummere, Isobus E-Drive 2 sparer dig for tid, penge og en masse ressourcer. Tak for din opmærksomhed. For yderligere information, se vores hjemmeside dk.kværnland.com eller kontakt din lokale forhandler. When farming means business.